Her sidder en masse børn, og børnene hygger sig. De har det dejligt. De har det rart. De kan godt lide hinanden. Men en dag, så sker der noget frygteligt. Nu sidder børnene igen lige så stille og roligt. Men pludselig, så kommer der en stor, tyk, fed drage, som elsker at æde børn. Børnene er modige. Nu sidder de her for tredje gang. Og de tænker, nu kommer dragen aldrig. Men det gør den. Men heldigvis, Farouk, han er stor og stærk. Så han passer på alle børnene. Men nu har de fået et sværd. Løb ned og stik. Og så siger du er ond, drag. Så stik. Au, siger dragen, det gør ondt. Nej, nu kommer de igen. Jeg stikker af. Jeg løber. Nu kommer de igen. De kommer ind som jeg tager. Jeg stikker af. De stikker mig.